Det er ikke, fordi jeg sidder og spiller der en time eller noget. Jeg tager bare lige en hurtig runde rundt. Og pis! You're having fun, right? There's a double gate that leads on through to our next location. Fra den ene James til den anden. Hey! Hvad gør man? I'm coming to get you, boy! Jeg ved jo ikke, jeg er her. Nothing. Så nu, kigger I. Jeg skal se, hvorfor det her spil er fucking lækkert. Look at that head, man. Oj, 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 oj. Ej. Vi fik bat, og vi fik ho. Så kan man have ho af, og så rent du bare med sådan en omskåret hoved, hvad jeg kalder det. Og det kan jeg bruge til at aflede dem. Det er cool. Okay, går og står tyksvin lige der. Der er en lige under med kame. Det er hovedet der. Vush! Hak ho af. Der har jeg da ikke gjort. Hvor går du hen, Marco? Og jeg kan se safe point lige der. Det ser det crazy ud, at spille dem. Det er fucking lækker flip. Det er manhunter. Sometimes I even amaze myself. Rejs underscore fax imponer Berlin underscore erobreren med en gave. Det er da fucking lækkert, tak for det her rejs. Kan man gå ind her? Det kan jeg. Han står bare der, dum. Vi tager ham. Ikke fordi den røde er den sjoveste. Absolut ikke, men nu giver det mere sådan i sidste ende og nakken sådan her. Han ser mig. Eller det burde han gøre, men det gør han ikke. Jeg går det store fede svin. It's only a matter of time before this guy makes a mistake, and I'll be there. Hvad med du vender dig rundt? Whoosh! Og jeg er bare generelt det klassisk rockstar. Nej, det er den nemlig ikke. Rockstar var nemlig engang ikke bange for at være kontroversiel, du ved. Det er de jo lige præcis nu. Og det er noget af det, der faktisk er lidt tåbeligt, ikke? Fordi så bander de sådan noget som Manhunt, fordi det er alt for voldsomt over for børn. Men det er jo på grund af, at de bare ser måden, man nakker folk på. GTA, der er imod, er endnu mere voldsomt. Oh shit! Hvis du tænker over det, så alt her i Manhunt for eksempel, det er jo justified killing jo. Det killer, be killed. My lungs are... Stop his balls! Ej, tåbeligt. Det killer, be killed, jo. Jeg er jo faktisk bare en, du ved... Ej, det så han sgu. Det der er med James Earl Charles, og jeg mener nok, det er det, han hedder her. Convicted killer, jo. Som fik, du ved, sådan han skulle på... Han er dødsdømt, jo. Fik sprøjten og det. Men i stedet for at dræbe ham, så blev han opkøbt af den her psykopat her, der bruges til de her snuff-film her. Hvor folk, de betaler for at se folk, der sådan forsvarer sig selv og alt. Ja, de bliver brugt for andres folks entertainment. Ej, vi tæver ham sgu bare. Kom tilbage, makker. Hvorimod for eksempel er i GTA, og det kan godt være, det ikke er på samme måde, du nakker svinene på, men deri, der har du det første, et barn lige præcis gør, jeg gør. Som også vil, altid vil være noget af det sjoveste, det er, at man bare går hen, eventuelt. Giv mig den der kniv, tak. Og bare tæver et eller andet ihjel. For eksempel en luder. Du går bare over og tæver en luder ihjel. Det allerførste, alle børn gør, faktisk det typiske, alle børn gør, fordi de bare har lyst, og fordi de kan, det er, at de kører en masse uskyldige civile borgere over, som ikke fortjener en skid. Hvad tænker over den? Hvordan er det ikke mere voldsomt? Og ikke bare køre dem over, du kan jo lige præcis også stikke dem ihjel og alt muligt, og smadre skallen på dem, og jeg ved ikke hvad. Det kan du. Og det gør man. Og intet af det er justified. Intet. Alt det her, det er jo tværtimod selvforsvar fra en psykopat. Det er en psykopat selvforsvar. Det er bare måden, det bliver gjort på. Det er det, der er problemet. Jeg synes, GTA er meldt voldsomt.
Meget mere voldsomt. Jeg glæder mig til GTA 6 for at se, om de skuffer. Gav de sgu nok. I ved, der er et svin derinde. Kan man ikke bare kaste den direkte mod på ham, altså? Sådan der, og så bare... Kom! Hvor blev jeg af? Hvor blev jeg af, dit store fede svin? Chop! Ja, jeg er 10 stille. Okay, det er faktisk muligt at free aim. Det var da alt sådan noget. Er mørke her? Okay, super. Sådan da. Stupid! Fuck off! Confirmed fucking lord! Hold kæft, et lortevåben, mand! Hvad skulle han have sådan 4 skud i hovedet, mand? This is... We're in real thin. We shouldn't have to drag a hard man like you out there. Jeg er for længst ude, det er jeg da. Come on out. Come on. Jump. Ikke flere af dem der bare popper frem i hovedet på en, please. Det var kun øjne alligevel. Det her sted, det kan jeg godt huske, mand. Der kan sag med, hvor mange der er. Ja, okay, der. We ain't a race of runners. We're a race of fighters. His muddy blood lacks the strength for confrontation. Better off. Shit, we can sort this out like gentlemen. What am I saying? You're a half-breed scum. Jeg er så nøje, fordi man har altid en følelse, at han sagtens kan se en. Steps! Du ser det der, det var mere voldsomt. Det var bare sådan ned i, og så får han bare lov at bløde ud jo. I stedet for, at man bare stabber dem 5 gange i maven, altså. Nogen, der hører noget. Son of a bitch, what a pussy. Son of a bitch, what a pussy. Ej, han så mig! Han skyder sgu. Løb mikro, så Lukas-fyren. Tak for follow, gutter. Kom nu, hvad kan jeg, hvad kan du? Hey, har lige et spørgsmål. Fedt. Så godt, der gætter. I can't find this goddamn freak anywhere! Ah! Fuck dig, Lukas. Eller ej? Løbe! Løbe! Zero in on this fucker! He split it up, man. Yeah! Ælgingen, der kan tage en joke. En velkommen til friheden. Det er netop blandt på grund af det der, får du se. Du forventede 100 paper ballet, gjorde du ikke? Den fungerer du sgu ikke her, Angie. Du får mig ikke fede der, og siger han, ja, de der ginger, skal du ikke sige til mig? Fucking perker, man, altså. Hvad fanden tror du, er? Scans, gather round. He's holed up over here someplace. Ja, jeg er lige bag dig, for eksempel. BOOM! Marcus og Daddy. Marcus og Daddy. Marcus og Daddy. Han må gerne pisse mig i munden. Skal han da? Jeg troede faktisk, den egentlige grund til, at du bad mig om, at jeg var bander, ikke? Det var fordi, du vidste, at her, der er nul, ikke en nul-band-politik, men jeg kan godt sige dig, der skal rigtig, rigtig meget til. Men det er ikke sådan noget shit der.
Jeg gør det lige så meget også for at lære folk, jeg gør. Prøv at høre her. Jeg aner for simpelthen ikke, hvem fanden du er, Lukas. Hvorfor fanden skulle det overhovedet på nogen måde ramme mig? Hvad fanden du sådan som mig, mand? Jeg kender dig, ikke? Altså... rammer mig, hvad du synes. Men selvom du bliver bandet godt, vil du så alligevel egentlig ikke stadig få det poppet op på dit feed? Hov. Kan du ikke smadre det? Jo, han vil. Ja, jeg mener nok. Det virker da ikke, det der. Det synes jeg faktisk tværtimod er mere flabet, end dem, man kan blive bandet for. Nu er du jo bandet, og så alligevel så får man foreslået de streamer, der du alligevel ikke må skrive ind ved. Det skulle sgu da fucking flabet, altså. It's a sign of the weaker race. Instinct to hide. Det der, det betyder en kniv lige i stroben, du. Det er ikke snakket sådan til mig. If I don't get my hands on this freak soon, I'm gonna take it out on someone else. Vi tager det ude på Gud. Ses. I elsker det der nazistiske inspirerede logo, de har på deres tøj. Det er først lige nu, jeg ser det. Oh shit. Oh shit. Og vi dodger, og vi er i løbet. Hvor blev han af? Hvor blev han af? Wow! I've sniffed him out, boys! Oh! Get... Kom nu! Hold nu kæft, jeg fik nogle smæk der! Og hvor er der billede inde? Oh shit, hvor er der oxys? Kom nu, jeg skal have mit dub! Yes. Al. Så kom. Whoppa! Ikke? Drik den fede væg. Jeg er ikke gang! Kom nu, jeg er her. Jeg er her. Ikke? Virkelig! Ses! Fuck nu ham, fuck ham! Bare videre, ikke?